når det blev mørkt, så lukker man havnen helt ned med have sådan en stor port, og der har vi sådan en hovedvagt deroppe, ligesom man kender fra dansk militær, med bombe og kæmpe hegn og let maskingevær. Og, uden udenfor, der holdt op til 40 lastbiler, og der holdt de jo ingen mands land. Der var ikke nogen, der passede på dem uden for hegnet. Man skulle ind på den anden side, hvor vi var. Og der sidder F-16 og jeg øh, ind på vores kontor, som er en lille kilometer væk fra, fra, den her hovedport. Og så blev der råbt over radioen, hey, Alibaba's her, de angriber lastbilschaufførerne og røver dem. Mm. Så kigger vi på hinanden, så tager vi skudsikker vest på, springer ud i vores armerede bil. Og så er det politiinstinkter, der går op i os. Nu skal vi ud og hjælpe nogen, der er ved at blive overfaldet og røvet. Mm. Men det er jo en ny verden. Det er jo ikke Vesterbro, hvor det er sådan, eller København. Hvis man kommer i knib, så kalder man kollegaer i knib, så bliver aftenhimmelen helt blå. Mm. Og så er nærmest patruljebil max halvanden minut væk. Mm. Vi var alene.